Hvad er det? Det er en moden komedie om et ægtepar, der skal skilles efter 49 års samliv. Og så skal de genfinde sig selv på alle mulige spændende og overraskende og grænseoverskridende måder. Peter går på pension. Han har arbejdet som direktør i et firma og arbejdet rigtig meget, rigtig, rigtig mange timer om ugen. Og Helle har gået rundt derhjemme og passet og ordnet og skabt et hjem og opdraget et barn og sat blomster i vand og været en god kone. Og nu skal de nyde deres otium. Og så har Peter andre planer. Der sker det, at jeg har købt en andel i et vinhus, der hedder Garden Eden. Når du ser den film, og så vågner næste morgen, så... Nå. Masser af bærfrugt og noter af læder og gammel læder. Gammel læder, gammel hud og væsker. Og væsker. Altså, jeg vil sige, den henvender sig til alle mennesker, som satte sig på et eller andet tidspunkt at blive gamle. Så til livet, så